Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Mortens Skov. Hvis I skulle tage meget fejl, skulle det gerne være nummer 6. Lad os se, om I vil kunne genkende, hvor jeg rent faktisk er. Og der er der sikkert nogen derude, og der vil kunne. Og jeg har tænkt mig at gå den der vej. Så let's do it! Så det skal definitivt i hvert fald nok blive spændende, det er helt sikkert. Jeg kan lige stort set vise jer herovre. Det vil definitivt i hvert fald være en del lettere for jer, for at finde ud af, hvor jeg befinder mig henne. Ja. Det skal i hvert fald nok blive spændende til at lige snoren rundt over her, så jeg er sikker på, at hvis jeg skulle komme til at tabe den, så falder den ikke langt. Det er meget rart faktisk. Det er helt sikkert. Så det skal i hvert fald nok blive spændende for at se, hvor jeg kommer hen, fordi som regelt, så går jeg ned her på vejen. Men jeg har ikke gået her før nemlig. Så det skal faktisk nok blive rimelig spændende. Så lad os se, hvor jeg er på vej hen faktisk. Vi får vendt rundt ordentligt. Vi får ribet fat. Og nu kan du se, der er mange træer og det hele. Det er super lækkert. Det kunne jeg garanteret godt høre. Og endnu en bænk. Skal vi se, hvor mange fugleklatter den har. None. Men som I kan se, så mangler der rent faktisk noget her. Men hey. Det er bedre end slet ingenting. Ikke sandt? Lad os se, om jeg kommer derhen, hvor jeg tænker, at jeg gerne vil hen. Lad os se. Jeg ser definitivt i hvert fald rigtigt ud. Jeg er ret sikker på, at det er heroppe her, faktisk. For jeg plejer at tage som regel en anden vej, nemlig. Det var sgu sammen rigtigt. Det er fordi jeg plejer at komme helt derover igennem ned hen og så ned faktisk. Og det kan du godt se. Det er også en lille park. Den her er så meget meget lille. Der er en længere over af, ved jeg. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil vise den her først. Ej, seriøst. Virkelig. Hvor er det svineri? Prøv at se, hvad der er helt derovre. Are you serious? Wow. Det var dog simpelthen utroligt, at folk de ikke kan finde ud af sådan noget her. Fed udsigt. I like it. Men ja. Så jeg har prøvet at gå den der vej og så hen. Men jeg har ikke prøvet den her vej. Men det kunne jeg prøve næste gang, hvis det var. Nu tænker jeg, nu vil jeg vise jer, hvor meget er der. Der er svampe herovre. Nok ikke lige de spiselige. Nej. Nå. Det er faktisk noget, som en seng, der faktisk er lavet af. Interessant. Det har nok været en hund, der har leget med en bold, og så har, ja, gået
i gang med en. Det skal ikke undre mig. Lad mig lige få slået klappen op, så jeg har en chance for at se mig. Og ja, naturligvis. Jeg er godt nok meget heldig, fordi de har faktisk slået, at det skulle komme til at regne. Det var da en due. Interessant. Det var så en fugl, det der, i hvert fald. Again. Håber jeg, de kunne rent faktisk nå at se, at den var meget hurtig. Stort set herovre kommer vi stort set ud til vejen, faktisk. Jeg må lige få dukket hovedet her. Og komme herop af i stedet for. Okay. Og ja, jeg har inde i os med. Eller ikke inde i os, men høretelefoner. Jeg ved godt, det vender på hovedet. Men skriv i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad det er for nogen. Hold da fast, det er godt nok næsten en fældet. Det store træ. Hold da fast, sidst jeg var det over. Nå. Ja, ja. Igen. Det er også et stykke tid, siden jeg sidst har været der. Nu kommer vi sådan set ned til... Hvad hedder det nu? Til regn hernede nu. But I'm not... gonna do it this way. No. Jeg skyder igennem den her. Og så ned. I kan lige få en lille smooth kick. I kan se, der er en anden skov længere over af. Hvad jeg også tænker, jeg vil vise jer den. Det er helt sikkert. I burde definitivt, jeg godt kunne genkende, hvor jeg befinder mig henne faktisk. Så. Men det ser godt nok lovende ud. Det ser ikke ud som om, at det lige skal til at regne BT. Så det er faktisk dejligt. Det er helt sikkert. Men det her, det er også bare sådan en lille... Hvad kalder man det? Sådan en lille hyggeskov, det her. Ikke kæmpe stor eller noget som helst, men... Den er helt, helt fin. Men igen, den er jo meget lille forsigt for den anden. Skal jeg lige passe på med ikke at lige at... komme til at... at gøre det rundt. Jeg skal se, om den sidder den fint. Yes. Det gør den. Og jeg skal lige være forsigtig her. I form for trapper, som I kan se, er ikke lavet af det bedste. Men jeg skal så også tænke på, hvor gammel at de rent faktisk er. De er definitivt i hvert fald langt før min tid. Og garanteret også mine forældres tid. Det skal i hvert fald ikke undre mig. Og det var... Så det var vist. Heroppe bag vi faktisk gik, så lad os smutte herned faktisk, indtil vi kommer hen til bænken. Sorry hvis det ryster lidt for meget, trængt her er lidt ustabilt. Dæk! Og det er så ikke, det er ikke den der bænk, det er den hest af den. Vi skal hen til. Starter der, hvor jeg har afsluttet. Og det er lidt af en skam, at både du og jeg kan høre bilerne faktisk. Igen. What is this? Hmm? Seriøst? Det er simpelthen utroligt. Jeg gider simpelthen ikke at samle op efter dem. Og smidt den. De kommer aldrig nogensinde til at lære det. Aldrig.
Det er en skam, at folk de bare smider deres ting og forurener de små former for skovstrøg-parker. For det er ikke kun dem, der bliver ramt faktisk. Det er også rigtig mange andre steder, desværre. Nå, nu kan I i hvert fald godt se, hvor jeg faktisk befinder mig henne. Men ja, jeg havde lige lidt ekstra tid nemlig, så jeg tænkte, why not? Now I'm coming to the end of this journal. Jeg har også min lille backpack med mig, hvor jeg lige har lidt ekstra lader i. Og just in case nemlig. Man ved aldrig, det er bare træls at gå i gang med det her, og så rent faktisk blive fuldstændig tør for strøm. Så ja. Men ja, det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt lige at få vist jer sådan en lille hyggested nemlig. Det er helt sikkert. Men ja, nok om det. Tusind tak, fordi I sidder med den her gang. Håber, at I har nydt det, for det har jeg. Det er lidt et andet sted end alle de andre, men jeg havde jo sagt, at hvis jeg skulle lave noget mere, så var der andre steder nemlig. Og det vil jeg definitivt i hvert fald gerne vise jer, det er helt sikkert. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så er der sandsynlig en chance for, at jeg definitivt i hvert fald laver flere til jer. Det er helt sikkert. Pas godt på den anden uge. Til næste gang. Hej med jer.